Nu kommer nummer 5B. Tandstikker. Den lyder sådan her. Tandstikker, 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 tandstikker. Og vi bruger igen højre hånd, hvor vi siger tandstik, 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 tandstik. Men på går kommer så venstre hånd. Tandstikker, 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 tandstikker. Okay? Tandstikker, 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 tandstikker. Ligesom før, hvor det bare var tandstik. Åh, undskyld, ingen gang til. Tandstik, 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 tandstik. Kommer nu venstre hånd på og siger tandstikker, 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 tandstikker. Nu viser jeg det ud på gulvet, hvor vi har de fire fødder på. To fødder, der laver fire slag. Er du klar? 1, 2 og 3 og 4. Det var sådan i det tempo, du skal op på et tidspunkt. Nu tager vi den langsomt, så du bedre kan følge med måske. Er du klar? 1, 2, 3, 4. Den skal du også kunne.